I redoxreaktion bliver der overført elektroner fra et stof til et andet. Redoxreaktionen beskriver alle kemiske reaktioner, hvor atomerne får deres oxidationstrin ændret. Der sker 2 processer i en redoxreaktion. Den ene er reduktion, og den anden er oxidation. En reduktion optager typisk hydrogenatomer i et organisk redoxproces, og i en oxidation sker der så det modsatte, hvor molekylet afgiver sit hydrogen. Afgivelse og optagelse af hydrogen har i nogle tilfælde en påvirkning på pH-værdien. Goddag, mit navn er Emil, og i dag vil jeg fortælle lidt om oxidationstrin. Et oxidationstrin er en måde at holde styr på atomers elektroner før og efter en redoxreaktion er forløbet. Et atoms oxidationstrin bestemmes typisk ved hjælp af atomets elektronegativitetsstal, og derudover er der en række regler, som jeg vil beskrive nu. Frie atomer har oxidationstallet 0, da deres ladning er lige med 0. Dette gælder også for hydrogen, fluor og oxygen. Et atom i ioners oxidationstal er lige med ionens ladning. I molekylære forbindelser har hydrogen oxidationstrinnet +1, fluor oxidationstrinnet -1 og oxygen oxidationstrinnet -2. Hydrogen har oxidationstrin -1 i metalhydrider, oxygen har oxidationstrin -1 i peroxider og +2 i oxygenfluorid. I forsøget skal vi se på grundstoffer i forskellige oxidationstrin, der kan aflæses ved hjælp af farverne, vi har opgivet i forsøgsresultaterne. Årsagen til den farveændring er, at afgivelse og optagelse af hydrogen i nogle tilfælde har indflydelse på pH-værdien og derved stoffets farve. I forsøget skal vi se oxidationstal og beregninger for stoffet mangan. Vi kunne passende starte med at introducere, hvilke stoffer vi har at gøre med i vores forsøg. For venstre af har vi kaliumpermanganat, svovlsyre, natriumhydroxid og demineraliseret vand. Til det første forsøg med svovlsyre starter vi med at forberede reagensglassene. Her der tilføjer vi en spatel fuld natriumsulfit, og så derefter 5 ml demineraliseret vand. Når vi tilføjer vand og natriumsulfit, så er det ikke her redoxreaktionen starter. På trods af, at sulfitionen er en aktiv reaktant i redoxreaktionen. Så ryster vi glasset for at sikre, at alt er blandet sammen. Og det er så her, hvor vi tilføjer 2 ml svovlsyre. Selve svovlsyren vil ikke være med til selve redoxreaktionen, men er mere til for at skabe et surt miljø i opløsningen. Igen så ryster vi også glasset for at sikre, at alt er blandet. Her må vi dog indrømme, at vi har begået en fejl og glemt at tilføje kaliumpermanganat. Selve forsøget skal vise, at opløsningen vil være farveløs, og der vi opnå samme resultat, så tænker vi ikke videre over det. I næste forsøg med natriumhydroxid, så er det præcis den samme forberedelse til reagensglassen som før, natriumsulfit og demineraliseret vand. Herefter måler vi opløsningens pH, og da natriumsulfit og vand sammen danner en svag base, så får vi pH-værdien til at ligge omkring 9-10 stykker. Her tilføjer vi så kaliumpermanganat til opløsningen, og vi ryster opløsningen for at få det hele blandet godt sammen. Som man allerede kan se, så nede i bunden, så vil der danne sig det, der bliver kaldt for brunsten. Og det er så en redoxreaktion, der er fundet sted her. Til det sidste forsøg med natriumhydroxid, så er forberedelsen af glassene altså den samme: natriumsulfit, demineraliseret vand. Som det næste så tilfører vi glasset 5 ml natriumhydroxid. Og det gør vi i modsætning til det andet forsøg for at gøre opløsningen meget basisk. Som det næste så tilføjer vi nogle dråber kaliumpermanganat. Ved at tilføre det her kaliumpermanganat, så starter vi ligesom den her redoxreaktion. Og det er altså her, hvor vi også vil begynde at skulle ryste glasset for ligesom at kunne se den farveændring, der sker. Så glasset her er meget blåt i modsætning til de andre forsøg.
Så lader vi glasset stå i et bestemt antal minutter, og så vil vi så se den her farvereaktion, hvor den vil gå fra at være blågrøn til at være gullig i farven. Hvis man sammenligner de to glas, så vil man også kunne se en ret dramatisk farveændring. Det næste vi gør, det er at afstemme følgende reaktioner. Og de forskellige reaktioner, det korresponderer til de forskellige forsøg, vi har lavet her. Grunden til, at vi kan determinere de produkter, vi har fået af det, det er ud fra den teori, vi præsenterede tidligere i videoen. Her der har vi en redoxreaktion, hvilket vi er en sur opløsning. Den består af en sulfidjon, en permanganation, sulfatjon og en mangan 2-ion. Vi starter selvfølgelig med at finde oxidationstallene. Godt. Vi skulle finde oxidationstallene, og her der har vi en regel, der hedder, at O den altid giver minus 2. Så vi ved nu, at O den giver minus 2. Og vi kan også se her, der bliver vi oplyst, at sulfidionen her, den har 2 minus ladning, som er udefrakommende. Så derfor så ved vi, at nu at derfor der sidder, at der så skal være 4 her. Godt. Hvis vi går videre til permanganat, så igen så har vi samme regel med at O det giver minus 2. Vi har så igen, ligesom vi har 3 her, så har vi så bare 4 her. Det vil så sige, at mangan her, det skal så give 7. Og igen så har vi en udefra kommende her. Og rykker vi videre til sulfatjon. Og igen samme regel, minus 2 ved O. Der er 4 af dem, så det giver så minus 8. Og vi ved, at der er 2 udefrakommende, så det vil så sige, at den her, den skal så give 6. Ja, så går vi videre til mangan 2-ion, og der ved vi så bare, at ladningen den er 2+, så det vil sige, at vi kan konkludere her, at ladningen den er 2. Så kan vi så se over fra reaktanternes side mod produkternes side og se hvor meget de rykker sig i oxidationstallene på de samme stoffer på hver side. Så derfor så starter vi med at lave en linje her. Går fra S mod S. Og der ser vi så her, at vi har 4. Og her der har vi 6, så det vil sige, at den rykker sig 2 op. Så skriver vi 2 plus. Og så tager vi her for mangan her. Godt. Og så ser vi så her, at den har 7. Og den her har 2. Det vil så sige, at den går 5 ned. Stop lige nu. Nu skal vi så finde en fællesnævner for de her to, fordi ellers skal man ikke rigtig interagere med dem sammen. Så derfor så meget simpelt det vil egentlig bare være at gange 2 med 5 og 5 med 2. Godt. Så giver det så 10 på hver. Så fordi at vi har ganget 5 på den her linje her mellem s'erne, så skal vi også sætte gangen foran op i reaktionen her. Og hernede der har vi gangen med 2, så det vil sige, at det bliver 2 her og 2 her. Nu skal vi så tælle ladningerne sammen på hver side her. Nu når vi har gangen 5 og gangen 2 og gangen 5 og gangen 2 og derhen. Her der har vi en ladning på minus 2, det vil sige, at vi ganger 5 med minus 2, så det giver minus 10. Herhen der ganger vi 2 med minus 1, som er minus 2, og det lægger vi så sammen, eller regner sammen her til minus 12. Vi gør det samme hen på den her side, hvor vi ser 5 gange minus 2, det giver minus 10, og så 2 gange plus
2, det giver så 4, og det regner sammen, det giver så minus 6. Godt. Så kan vi så se her, at vi har en forskel fra reaktanternes side mod produkternes side, så det prøver vi ligesom at gøre noget ved. Vi ved, det er en sur opløsning, så derfor så vil vi gerne plusse med plusser, eller plus med h'er her. Så for at minus 12 her skal kunne blive minus 6, så plusser vi med 6 h'er. Eller. Godt. Så for at vi ligesom kan modstride det over på den anden side, så skal vi tage nogle af de h'er, som det her producerer, og nogle af de ord, der tager overs herover, og så danner vi simpelthen 3 plus 2 O. For at tjekke, om vi så har løst redoxreaktionen rigtigt, så skal vi tælle ordene sammen på hver side. Og det gør vi så ved at sige, at der er 5 gange 3 ord, det vil så sige 15. Her der har vi så 2 gange 4 ord, det vil så sige 8, så det bliver 23. Herhenne på den anden side, der har vi 5 gange 4 ord, det vil så sige 20. Og så har vi 3 gange 2, eller 3 gange 1 ord, så det vil så også sige 23. Så det vil sige, at ordene de også går lige op, og redoxreaktionen den er løst. Go. Okay, den næste redoxreaktion, der så skal afstemmes, det er den her. Og på den ene side, der har vi de samme reaktanter. Men så har vi et andet produkt her, som er mangan 4 oxid. Så det vi så starter med, det er at opskrive oxidationstallene. Så vi fandt ud af sidste gang, at O den har minus 2. Og når vi har 3 af dem, så giver det 6, og den får 2 udefra. Så svovl skal afgive 4 elektroner. Herover igen minus 2. Der er altså 4 af dem, så 8, og der får den 1 udefra. Så det bliver så, at mangan skal afgive 7 elektroner. Og på produktens side, så bliver det så, at vi har 8 her, så får 2 udefra, så får svovl skal afgive 6. Og på mangan 4 oxid, der vil så være, at den skal afgive 4 elektroner. Så finder vi ud af, hvor meget de her stoffer så er gået op og ned i oxidationsstand. Så der starter vi med svovl. Og den er så gået fra 4 til 6, så den er gået 2 op. Og mangan, den er så gået fra 7 og ned til 4, så den er gået 3 op. Og fællesnævnerne mellem de her to tal, den finder vi ved at gange med hinanden. Så vi ganger så 2 med 3, og det bliver så 6. Og det samme hernede med 2, så vi får den samme fællesnævner. Så det tal vi så er gange med, tilføjer vi så op i vores reaktion. Så vi får så 3 sulfidioner på den ene side, og det kommer der 3 sulfationer ud af. Og på den anden side her, der får vi så også, at der skal vi have 2 af permanganat-ionen og 2 af mangan 4 oxid. Så nu der tæller vi så ladninger. Så her ved sulfidionen, der har vi minus 6 og minus 2. Så det bliver så i alt minus 8. Og på den anden side, der har vi så minus 6 herover, og her der er lavet nogle ladning, så det bliver egentlig bare minus 6. Så fordi at det her det er en basisk opløsning,
skal vi plusse med OH- hydroxidion. Så vi skal faktisk få det her til at blive minus 8. Og så fordi det er en basisk opløsning, så skal vi så plusse med hydroxidion, som står i minus. Så vi skal få minus 6 til at blive minus 8. Og det må vi gøre det på, det er at plusse med 2 hydroxidioner, OH-. Ja. Og ud af det, der får vi noget vand. Så der får vi en vand, der så plusses med resten af det her. Som det sidste vi gør for at finde ud af, om vi har afstemt reaktionen rigtigt, det er, at vi tjekker oxygenatomer. Så her der har vi et ord, som vi plusser med 3 gange 3, så det bliver 9, så 10 herovre. Plusset med 2 gange 4, så 18. Så vi har 18 ord herovre. På den anden side der har vi 3 gange 4, så 12. Og 2 gange 2, det er 4. Så her vil der så være 16. Plusset med de 2 ord herovre for hydroxid. Så i alt så har vi 18.